Hej Mini. Hallo Kitty. Så har du fundet Magdalene. Ja. Og det ved jeg jo er din yndlingskjole. Jeg ved ikke om det er min yndlingskjole, men den er meget tæt på faktisk, fordi jeg kan rigtig godt lide den. Fantastisk. Og den er meget flot. Den er meget, meget flot. Flot, flot ryg. Ja. Det er den altså. Og hvis du er en størrelse 36, ligesom Mini. Så kan du få den inde i Hersegade nummer 1, inde i Roskilde, eller også kan du bestille den på nettet. Ja, men Kitty, det her det er faktisk en størrelse 40. Uha! Ja, så jeg er lige gået 2 numre op. Hold op. Så den er måske lidt tight. Ja, i så det skal man lige tage højde for. Man skal lige tage højde for, at den godt kan være lidt... Lidt stram i det. Ja, så hvis du er en 44, så kan du nok ikke være den. Nej. Nej. Og så har du fundet en dejlig clutch frem, som matcher. Den er bare så fin, altså. Og koster 259 kroner. Vi har den sølv, og så har vi den i guld og i bronze, mener jeg, at jeg har den. Men vi har ikke ret mange af den. Nej. Så det er først til mølle. Ja. Ja. Og så har du også fundet flotte smykker frem. Ja, det blev jeg jo nødt til. Det er jo bare... Altså, går ikke ned på bling-bling her, vel? Ej, hvor er det fint. Og der hører selvfølgelig øreringen. Ja, det er meget flot. Gå ind og tjek dem ud på nettet. De er så smukke. Ja. Og kjolen, den får selvfølgelig også i en guldfarve. Ja. Det her, det er så den sidste. Og ja. Det er en størrelse 56. Ja. Ja. Men den er så meget flot. Meget flot. Og der har vi selvfølgelig også tilbehør, der matcher. Det har vi. Og så siger vi tak for denne her fremvisning, Miss Mini. Tak skal du have, Kitty. Hej, hej. Hej.